Ej, YouTube, så er vi gået på Herobrine's Mansion episode. Var det? Ja, det var 2. Ikke Herobrine's Mansion. Hvad hedder den så? Wrath of the Fallen. Så er vi begyndt på Wrath of the Fallen, anden del. Anden del af Herobrine's Mansion. Anden del af Herobrine's Mansion. Det fik jeg lige pludselig i tankerne, jeg ved bare ikke lige hvordan. Jeg kan vide, jeg var jo helt stille. Den bare lige været Nu kan jeg se dig igen, Nico. Tak. Måske var det fordi jeg kiggede på dig før. Ja, måske var det fordi jeg døde. Det kunne også være, det ved jeg da ikke. Øj, Benja, kig bag dig. Jeg har ikke tid, jeg har mine egne problemer. Jamen så klarer jeg dem. Nå, okay. Iron chest, det stemmer jeg har ikke. Buah! Jeg har bare stjålet din Iron chest plate. Ej, eller ikke. Dø! Så jeg har stjålet den Iron chest plate, du gav til mig. Haha. Lol, gulerødder de er jo bedre end kartofler, har jeg lige fundet ud af. Ja, end den der normale kartoffel, ja. Ved du overhovedet, hvad du skal bruge det til, du dropper til mig? Nej, jeg skal bruge det. Fordi du tømmer bare dit inventory, så jeg skal have fuld inventory, så du kan få alle tingene. Jeg vil se Unbreaking Pil. En nice pil. Jeg spiser Unbreaking Fission. Det kunne jeg sgu ikke bruge alt det der craft, du dropper til mig. Så skulle der være en stor... Oh my god, så mange zombier. Au! Shit. Så smider jeg charmen, og så vil jeg ud seriøst. No. Oh my god, ja. Gold, kan jeg gemme en gold nugget, eller kan vi bruge den? Benja. Ja. Sig hvad der lige stod, du sagde. Jeg har ikke sagt noget. Jo. I spillet. Watch out. Og så står det, du drukner. Også. Skulle jeg da ikke have sagt det? Okay, bare sig det der står nu. Ja. Don't worry, we will... Nej, så går det væk. Don't worry, we will take care of this. Ja. Hvorfor skulle jeg læse det? Sure thing, we will be back. Hvorfor skal jeg læse det? Fordi det er dig, der siger det. Det er ikke mig, der siger det. Fuck det. Hvorfor er det altid mig, der siger det egentlig? Det er heller ikke. Det er altid mig. Haha. Det er fordi spillet kan bedre lide mig. Eller skal man op i den der borg, eller hvad? Ikke nu. Det er først senere. Men før du går derhen. Vent lige at se på mig. Jamen, jeg var på vej derop. Ja, du kan ikke gøre noget der. Det gider jeg da ikke at være deroppe. Kom her, Benja. Jeg har ikke... Gå den forkerte vej. Benja. Wow, det er dybt. Ja. YOLO. Hallo, Nico, man. Hallo, hvorfor døde du ikke? Ja, vand. YOLO! Det gør du ikke. Nå, det gør. Nej, det var ikke det der. Eller hvad skal man dernede, Nico? Nå, det er bare fordi der er en guldklump her. YOLO! Så tager jeg sidste chance. Du skal ikke komme herned. Jeg har allerede slået den. YOLO! What the? En gang kunne jeg høre det. Det er Nikolaj, der hacker. Ah. Han får nu fall. Nej, der er vand. Det passer ikke. YOLO! Nu gider jeg ikke det der, Nikolaj. Kommer du ikke lige op? Du gør det med vilje, du ved jeg hvad. Nej, det gør jeg faktisk ikke engang. Det er det, hvis jeg hopper bare ud over og prøver at ramme vandet. Ny mission. Jeg ramte det. Sådan. Ja, hvorfor gik du nu derned? Jeg er allerede heroppe. Så kommer jeg lige om 2 sekunder. Du er sådan en død. Hvorfor kan man kun smadre glas? Og græs og blade. Man kan ikke smadre sten. Selvfølgelig kan man ikke det, men det er adventure mode. Hvorfor kan man så smadre glas? Det er noget, der er nemt at smadre. Derfor. Hvorfor er det det? Glas. Hvorfor er det glas? Man kan også smadre torches. Ja, Men jeg får dem ikke. man kan også smadre rødsten, og man kan også smadre kister. Så skal jeg lige komme ned til alle rødstenene med, så udlægge det hele. Ja, held og lykke med at grave dem ud. Okay, hvor er du henne? Jeg går nu op igen. Der er 2 sekunder, jeg er i gang med at få ting. Er du i gang med at tage ting ud af mig? Nej, jeg er færdig.
Nå, okay. Der er med ting. Hvor skal vi hen, Nikolaj? Jeg er så hen ved broen. Okay, broen. Kom herhen, hvor jeg er. Jeg ved sgu da ikke, hvor du er henne. Så gå den anden vej i stedet for broen. Jeg fandt dig. En Du gyldne er fuld guldrustningen, Nico. Jeg er en gyldne ridder, okay? You are the gold king. Ja. Det er Benjamin gør det her, Nikolaj. Det her kan du ikke gøre. Au! Han er fast. Sådan. Det er en maskine. Men nu ikke skyde efter dig. Du må ikke. YOLO style. YOLO. Au. Den er god, den der, eller hvad? Eller var dig, der havde dit liv? Også det, men jeg har skudrustning. Men guldrustning, det er helt ordentligt. Det er mega OP. Jeg til YOLO style. Jeg har en bukser og Benja. Den her har en TNT på hovedet, Nikolaj. Lad os håbe, vi får den. Det kan du. Hvordan vil du ellers tænde den? Sæt den ved siden af Whitman, faktisk. Ja, hvis du kan finde en. Der kommer du, Nico. Nu er lige på store. Men jeg har ikke nogen bukser. Jeg smed det hele ud, da du droppede det til mig. YOLO! Han liv. Nej, 2 liv. Jeg havde han liv. Diamond! Jeg har ikke nogen pickaxe, Nico. Ja, hvordan vil du ellers kunne få det, når man ikke kan tage det? Vi skal have en pickaxe, så vi kan få diamond før. Diamond. Lapis. Det skal vi også have. Nu er jeg... Hvad? Nico, jeg kan se alt til guldrustning. Ja, jeg droppede det, så du kunne tage det op. Jamen, jeg gad ikke at have det. Så jeg gik udenom det. Hvorfor? Elsker du det? Nej, jeg gider ikke at være the golden king. King? Du er kun ridderen, du er ikke kongen. Jo, jeg er. Kongen er du. Nej. Ja, fordi jeg dræbte ham. Så nu er jeg kongen. Nej, fordi ham der bestemmer om hvem der er kongen er. Er det Herobrine? Nej, Herobrine han er kongen. Nej, fordi ham har jeg dræbt i den første episode, vi filmede. Ja, og han er stadigvæk i live. Nej, fordi vi ikke spillet Herobrine for turn endnu. Han er stadigvæk i live. Ja. Hallo Nico, hvor er du henne? Jeg er... satan, jeg er i bunden. Ja, det er der også. Lige om lidt. Jeg er på vej op. Hej Nico. Død som mig! Wow, ja. Der bliver mandsko til. Der! Diamantsko til mig. Hvis de falder ned, Nico. Nå, det gjorde de ikke. Hvis de faldt ned, havde jeg hoppet ned efter dem. Ja. Det er jo diamond. Ja. Hellere have guld i stedet for diamant. Seriøst? Nej, selvfølgelig ikke. Nå, okay. Selvfølgelig vil jeg da ikke have det. Død! Jeg går da skelet efter dig. Nico, der skal skelet pile efter dig. Død! Hallo Nico, der skal pile efter dig. Det ved jeg godt. Død! Jeg har problemer i mini-zombie her. Må jeg slå den ihjel? Nico, skal du ikke nok skeletter? Hvad for et skelet? Den skal pile efter dig. Ja, du taler om mig eller hvad? Jeg kan du ikke se det andet, der skal pile efter dig? Ja, dig. Nej, det var det, der gik op i skoven deroppe. Nej, der er et eller andet skelet, et eller andet sted, seriøst. Det er ikke deroppe, nej. Der var den, Nico. Nej, det er helt tiden været der. Jamen, det var også den, der skød efter dig. Nej, her, Benja. Skal jeg nu have? Zombie bag dig. Fuck, den blev dødt, det der. Haha. Nu har jeg den der. Præcis, vi skal have den. Det skal jeg i hvert fald. Ha. Den. Det skal jeg. Den har jeg allerede. Sådan. Det er de mega syge, okay? Ad, Nico. Godt nok. Hvordan kunne Nico, du bruger det der? Du bruger et eller andet, der hedder drop i dit hack, ikke? Nej, der er ikke noget drop i det her hack. Nico, det der, det var hack. Okay, au.